Hej, jeg hedder Nikolaj, også kaldt som Nikolaj Sus i Minecraft, og det her er min Minecraft Adventure. Hvad skal vi kalde den? Okay, vi kalder den bare Adventure. Og så laver vi verden. Så starter vi her. Det er bare for en mod, jeg cancel lige. Så tager vi noget wood. Så laver vi et base et sted, som jeg bare vælger. Vi er snart færdige. Og der tror det er nok indtil videre. Jeg synes vi skal lave en her bare. Så laver vi bare sådan der. Vi skal ikke bruge alt wood, vi skal lave til charcoal. Og charcoal det er sådan, hvis man brænder wood, så får man sådan noget træwood. Nej, trækål. Et eller andet. Jeg synes vi skal lave en her. Hvis I ikke kender Minecraft, I køber den i minecraft.net. Og det koster ikke så meget. Sådan lidt 100, jeg kan ikke huske det, 100 eller andet. Jeg fik spillet i alfa. Men så når I har wood og finder et sted at lave base, så laver I en craftbox, et arbejdsbord. Så sætter I den bare et sted, for eksempel her. Så kan vi lave en minehakker og et sværd. Sådan der. Så har vi det. Og så laver vi bare basen. Og de her videoer tager sådan 5-6 minutter et eller andet. Så det er faktisk en god pøl. Eller en lille sø. Men når natten kommer ned, eller solen kommer ned, så kommer der monstre, forskellige væsener. Og de vil jage dig, indtil du dør på solen. Og der er nok tid. Det kan I godt se. Så går I lige herned. Og lukker døren. Så siger vi hej, og til næste video, farvel. Ikke nu farvel, smed jeg bare. Og så går vi lidt videre, udforsker lidt og forskellige ting. Hvis I kender Minecraft, så kan I godt join min server, hvis I har Hamashi. Så hvis I ikke ved, hvad Hamashi er, så står det nede under. Jeg sender jer alt i description. Men jeg kan se et bjerg derovre. Det skal vi lige se på. Wow. Okay, det er et flot sted. Kan I se det? Super duper sted. Og vi går lidt videre. Det her det er ikke noget af Minecraft, skal jeg sige. Skal vise dig, det her det er ikke noget af Minecraft. Så står det her. Det kommer fra en mod, der hedder The Tale of Kingdom. Så kan jeg vælge sværd, og jeg vælger bare sværd. Det er en god en. Noget Excalibur. Skår til min sø. Helst ikke far vild. Der. Så med craftboxen, så kan vi også lave en ovn. Ovn laver vi så. Vi mangler lidt mere. Det er bare en anden mod.
hvor man kan snyde til ting, det gider jeg ikke. Men det gør jeg nu. Så går vi sådan her. Laver en ovn. Så har vi ovnen. Så putter vi den her. Se om, jo, vi kan godt brænde noget. Vi kan brænde noget i hvert fald. Noget. Og vi skal lige efter noget wood mere. Man kan også lave nogle økser, men jeg har ikke nok wood til det, derfor jeg hakker nu. Så. Det er bare godt. Minecraft. Jeg synes, I skal købe det. Det er helt vildt godt. Sjovt. Man kan downloade ting til det. Baner, forskellige ting. Og det er også overlevelse. Jeg ser lige om jeg har taget det til. Ja, det har jeg. Svær. Det var de her monstre kom. Og så laver jeg noget wood. Se om, ja, vi har fået en i hvert fald, men det er ikke nok. Så kan I se her. Her skal vi lave noget. Vi laver lige et lille hus her. Et større område i det. Og der er det færdigt. Jeg er lidt hæs. Men jeg skal også sige, at det er min første video. Nå. Sten. Perfekt sten. Elsker sten. Elsker sten. Jeg elsker sten. Nogle gange keder man sig, når man spiller Minecraft, hvis man ikke kan bygge noget eller andet. Man kan også finde sådan noget uld, hvor man kan lave sådan farve det uld, og så bygge sådan pixels. Ja, nu har vi en pæn dør. Så går vi lige over og laver lidt mere. Jeg skal sige, at jeg begynder på servers og... Nej, ikke servers, men mods tutorials og alt det der bras. YouTube. Sådan, jeg kigger lige ud, om solen er ved at komme ned. Den er lige i midten. Så hvad skal vi lave? Jeg ser lige. Jo, det kan vi godt. Vi laver nogle pinde og laver en økse ud af sten. Det er lidt bedre. Så laver vi et skovl. Et sværd. Og en skovl. Nej, skovlen har vi hvor mange pickaxe. En hakke. Så først bruger vi lige der anden bras, alt det wood. Så laver vi lidt mere område lige for space. Okay, det er ved at blive nat. Og hvis I kan se lige deroppe i kanten, man kan ikke gøre det sådan, men den side, så kan I se,
X, Y, Z,